Vi skal have fundet de her grønne bolde her, fordi dem skal I dele ud til dem, der skal lave stort hold bagefter. Blev vi enige om, at vi kører stort hold dernede? Det kører vi på midten. Ja. Der, der. For at få en god oplevelse med sin træning som træner, så er det rigtig godt at have forberedt sig. At have tænkt træningen igennem. Det kan også være, at man er en del af et trænerteam, og derfor så er det måske meget godt at have skitseret ned, hvordan starter vi, hvem er ansvarlig for den her leg eller øvelse, hvad for nogle ting skal vi bruge. Sådan, så man ligesom har et overblik over, okay, men det er sådan her, vi har tænkt os, det skal være. Det er så ikke sikkert, at træningen lige præcis bliver sådan, men bare det, at man har tænkt noget igennem, og man har fordelt opgaverne, altså, så forløber tingene bedre, og det bliver en god oplevelse. Så blev det tirsdag og håndbolddag. Har vi glædet os? Ja! Yeah. Vi tror, jeg også har glædet mig til, at vi skulle tage håndbold i dag. I børnetræning der er det jo rigtig meget at få basistræning ind, altså teknisk træning med dem. Hvor vi vil gerne have, at de har deres kastearm, hvordan griber vi en bold. Altså der er altså sådan nogle helt basale ting. Vi skal først lave lidt opvarmning, hvor vi skal lave ståtrold med boldene. Det var klart, at i starten, når man starter som børnetræner, så bruger man lidt mere tid på at finde de rigtige øvelser, og især at man finder de rigtige øvelser til det alderstrin, man nu arbejder med. Dansk Håndboldforbund har jo en helt fantastisk app, hvor man, mens man sidder og hygger i sofaen, sagtens lige kan se nogle små videoklip af den her aldersrelaterede træning, der findes til netop det, den årgang, man har med at gøre. Så det kan sagtens være noget, man gør, mens man drikker aftenkaffen, at man lige forbereder på, at der er nogle ting til den her årgang, som måske kunne fungere. Så kommer der bolde! Vi anbefaler, at de har en bold hver. Det er noget, som der motiverer dem. Og det er også noget, der dygtiggør dem. Man skal ikke bruge tid på det taktiske træning, når man har børnetræning, og det er jo sådan faktisk helt op til de er 13 år. Altså der er det basistræning, teknisk træning. Altså som træner faktisk er det bare vigtigt, at man, hvad kan man sige, tør sit tempo lidt ned, men også nogle gange bare, at gå med i kaoset. Så i stedet for at bruge rigtig meget tid på at forklare en øvelse med børn, der er 6-8 år, jamen så hellere bare løb rundt og lave nogle ting, og sørge for, at der er aktivitet hele tiden. Sørge for, der må gerne være kaos. Så anbefaler vi rigtig meget, at man er flere trænere, sådan, så man kan dele børnene ned i mindre grupper. Så det kan være, at der er der en motorikbane, hvor man har lavet noget forskellig motorik, som der giver mening i forhold til, at man spiller håndbold. Der er noget hink, der er noget sidebevægelse. Fordi det, vi ønsker, det er jo, når børn er de her nede til træning, om det er så en time eller halvanden, så skal de jo være aktive. De må ikke stå stille. De kommer ned for at bevæge sig og have det sjovt. Så det er sådan nogle af de ting, der sådan er vigtige. I stedet for at stille dem op på en linje, og nu skal de lære at løbe ind en og en, jamen så får rigtig mange til at løbe mod alle mulige kejler, der står rundt omkring. Der skal de egentlig bare løbe hen og lære at bremse, lære at lande på et ben, og lave ting, lave en koldbøtte ved en kejle, altså med en kejle, eller sådan nogle ting der, hvor man sådan introducerer alle de her sådan håndboldbevægelser, men bare med forskellige måder. Man er nogle gange lidt træt, men så glæder man sig også bare. Ja. Altså, jeg tænker, jeg gider ikke til træning, men så bliver det bare mega sjovt. Så tænker man sådan, det er godt, og så får man træne. Jeg synes, det er sjovt, når man laver noget med bold. Det er også meget med bold, fordi vi laver næsten aldrig noget uden bold. Der er sådan intet, der er rigtig sådan er kedeligt. Opvarmning. Helt og billigt opvarmning. Fordi tit nogle gange, når vi laver opvarmning, og det er min far, som står for det. Ikke sige det til min far. Men sådan, så skal man altså løbe frem og tilbage og drible med en bold, og det er virkelig kedeligt. Først så tager vi bare lige og står, kigger lige ud i luften, helt stille og dribler. Jamen, selvfølgelig kommer vi alle sammen til at lave øvelser eller tiltag under træningen, som fungerer mindre godt. Og det handler bare om, at når man så står der og kan se, at det var en for svær øvelse, eller at du måske ikke har fået forklaret den godt nok, eller ikke fået demonstreret den, jamen så gør man øvelsen rigtig kort. Og så overvejer man, hvad gjorde jeg forkert? Hvad kan jeg gøre bedre, hvis den her øvelse skal fungere? Eller at sige, men det var for tidligt at tage den her øvelse. Vi prøver igen om nogle måneder, om den så fungerer bedre. Altså nogle gange er det jo super godt, at de to børn, der er sammen, de har nogenlunde samme niveau. Eksempelvis, hvis man har sat en eller anden øvelse op med en lille konkurrence, hvor det gælder om at være hurtigst, så bliver det ret hurtigt ret surt.
at være den langsomste, hvis man ikke har fået matchet de to ret godt. Men hvis det for eksempel handler om at blive god til at kaste gribe, og alle skal kunne deltage eller være med til at kaste gribe, så kan det nogle gange være enormt givetigt og konstruktivt, at de har en forskellighed. Fordi hvis nu jeg som den nye, ikke så erfarne til at kaste bolden, er sammen med en, der hele tiden griber bolden lige meget, hvor jeg får smidt den hen i luften, og kan spille den tilbage til mig, så jeg kan gribe den her, så jeg ikke bliver ved med at få den i panden eller på næsen, og det bliver utrygt. Eller så kunne det være et godt pædagogisk argument for at sætte dem sammen med forskellighed. Så det er også noget med at gøre sig erfaringer med, hvornår skal jeg sørge for, at de er sammen, så de har nogenlunde samme niveau, hvornår skal jeg sørge for at blande dem, hvordan gør jeg det, så der ikke er nogen, der ligesom bliver marginaliseret og skubbet ud til siden som de dårlige. Når man følger nogle børn, både fra at de er helt små trilletroller, og måske er 3-4 år, til man følger dem nu, hvor min den store er blevet 11 år, jamen så er der en kæmpe forskel på det, man kan se, de kan motorisk. Det er en kæmpe glæde at se børnene lyse op, når der er en ting, der lykkedes. Noget, man måske har øvet til træning, som pludselig det kom helt af sig selv i en kamp. Godt, Clara! Flot! De fleste, vi holder af, og det har meget stor betydning for os, at opleve os som kompetente i de rum, vi opsøger. Hvis de nu kommer ind og oplever sig som kompetente på den ene eller på den anden måde, fordi nogle børn bliver aldrig de bedste håndboldspillere, men de er måske de allerbedste venner. Så hvis vi som forældretræner og børnetræner kan være dygtige til at anerkende hvert barns forskellige kompetencer, lige så vel som vi tit anerkender ham som, eller hende, som bare er klassisk venstre bak og laver 10 mål i hver kamp. Hvis vi gør os dygtige til at se og anerkende de forskellige børns forskellige kompetencer, så vil de opleve sig som kompetente i det rum, der er håndbolden. Det er sindssygt spændende at være med til at spejle sig i, at man kan se, at man er med til at påvirke børns motoriske udvikling, men også udvikling i relationerne mellem hinanden. Det her med at være en god ven. Vi bruger ting for fri fra mobberi, og det her med, at man kan se børn indgå i en anden relation her i håndboldhallen, end den, de nødvendigvis har i klassen og i skolegården. Er der nogen, der har lyst til at sige god tirsdag? Frem med poterne. God tirsdag! Tak for i dag!